Hey, jeg er en masse YouTube, og velkommen til noget Custom Zombies her på kanalen, hvor vi i dag spiller på banen Dead Apartments og med et One in the Chamber mod, som vi selvfølgelig nok lige skal skrive navnene på nede i beskrivelsen, hvis I selv har lyst til at spille det. Og som I kan se, så har jeg kun ét skud i magasinet, og det er fordi, at jeg får så flere her, når jeg knifer, kan I se. Det maksimale antal skud, du kan komme op på, det er det, der nu kan være i dit pågældende våbens magasin. Og det er fordi, at det her, det er ligesom taget efter den game mode i Black Ops 1's multiplayer, som hedder One in the Chamber, hvor man kun havde ét skud i sit våben til at skyde de andre modstandere. Så det er egentlig det samme princip, de kører med her i Zombies. Hvis du får et kill, jamen så mister du heller ikke dit skud. Hvis du misser, så mister du også dit skud. Så på den måde handler det om at være meget, meget, meget præcis. Vi kan se, der missede vi for eksempel et skud. Vi prøver at få nogen tilbage her. Et knife kill. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det fungerer med, hvordan man får skud tilbage. Jeg kan i hvert fald se, at man gør det ved hver knife kill. Men det er ikke altid, når jeg skyder dem, man gør det. Jeg kan vide, om det er headshots. Nej, synligheden ikke. Men det er en super fedt mod, det her. Og banen her er også fed, og den ser lidt klaustrofobisk ud her, måske, fordi den er så lille. Men bare roligt, man kan selvfølgelig købe sig ud herover og så videre. Så den bliver en lille smule større, men det er generelt bare en lille bane, men den er super fed. Og jeg tænkte, at jeg vil vise jer lidt zombies her for noget custom maps, fordi det er der rigtig mange, der gerne vil se, fik jeg at vide i den video. Hvor jeg sad og snakkede lidt om de her mod tools, og jeg kunne bestemt godt finde på at lave masser af zombies fremover også. Så jeg vil rigtig gerne have en masse kommentarer nede under, hvis I kunne tænke jer at se mere af det her. Også hvis I har noget, I gerne vil se forbedret eller lignende, fordi det er mere eller mindre første gang faktisk, at jeg laver en zombie-video det her. Så jeg er lidt i tvivl om, hvordan den skal være, om der skal klippes i den og så videre. Så lad mig endelig høre det nede under. Det første vi køber, det bliver en perk herinde, en quick revive. Man kan godt købe perks, men som I kan se, man kan ikke købe de her våben, der hænger på væggene, og den her, hvad kan man sige, mystery boxen. Den er låst, når man spiller One in the Chamber-moden. Så man får bare det våben, du sporter med, som kan være et par forskellige våben. AK'en vil være dit bedste bud. En af de andre snipers er rigtig dårlig. Den her sniper er fin nok, fordi det er en semi-auto. Men at få noget som en AK, det vil nok være det bedste våben, du kan håbe på at få. Men udover det, så er den eneste måde, du kan få et nyt våben på, det er ved hjælp af sådan nogle tags, som vil droppe i løbet af kampen. På den måde kan du få nye våben også. Der var faktisk en tag, lige som vi snakker om det. Og det er jo lidt et sats. Man kan også få et dårligere våben, men vi gør det. Åh nej, M1 Garand. Ja, og det er jo et custom våben, han selv har taget fra World at War og puttet ind. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det. Så kan vi købe... nej, det kan vi ikke. Vi skal først tænde for strømmen, ja. Det gør man herinde. Jeg har spillet den her bane et par gange før, men ikke ret meget. Åh nej, nu kommer hunderunden. Vi skal lige have dræbt alle de hunde her. Det vil jeg helst ikke misse for mange skud på, men det kan man hurtigt komme til. For man skal godt nok reagere hurtigt, når de bare kommer rendende. Der er kun én hunderunde, så vidt jeg ved. Og fik vi så en max ammo. Så kan vi lige købe Juggernaut. Nå, jeg håber, der dropper sådan det skilt igen lige om lidt med nye våben. Fordi den her er da godt nok ikke særlig god. M1 Garand. Der var vi altså bedre stillet med den sniper, vi havde lige før. Men lige nu, der vil jeg bare spare nogle penge sammen, så vi kan komme herud og løbe lidt rundt. Men det er jo fantastisk, hvad man kan med de her mod tools og zombies. Og der er så mange fede baner. Jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang med bare at spille alle de forskellige baner, der nu er. Der er simpelthen så mange. Det bliver virkelig, virkelig fantastisk. Så derfor håber jeg også, at I kan lide den her video. Hvis du kan, jamen så smid da et like på den, så jeg kan se, at der er god stemning over for zombies på kanalen. Jeg ved heller ikke helt, om det er den rette bane, jeg har valgt, fordi den er meget lille, som sagt. Så det kan godt være, at det var en dum bane, faktisk. Fordi det bliver rigtig svært, kan jeg godt forestille mig, når vi kommer op i de højere runder. Måske det allerede bliver svært nu. Vi tager lige den der nuke, for at være sikker. Så brænder de alle sammen op, men lige efter vi har fået 1000 mere, så kan vi løbe udenfor. I herinde står der også en mystery box, den kan vi desværre heller ikke købe. Hvad er det her? Double tap. Ja, den kan jo faktisk være lige meget. Her kan vi købe noget. Hvad står der? Trip mines. Dem kan vi faktisk godt købe. Det skal vi lige være klar over, hvis vi når så langt, at vi på et tidspunkt har overskud i økonomien til det. Det ved jeg ikke, om vi gør. Jeg missede et skud der. Det er aldrig godt.
Jeg er klar til næste runde. Jeg vil meget gerne op og have nogle penge nu. Så vi kan komme ud fra det hus her. Vi begynder at blive lidt ensformigt ind i huset. I øvrigt, hvis du har forslag til mods, hvis du selv har prøvet nogen, som du synes har været fede, så smid dem endelig ned under. Jeg er mere end åben for at gå ind og prøve en masse forskellige super fede mods. Det vil da være mega fedt. Hvad er det? Wow, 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 mit spil. Det gik helt amok der, det ved jeg ikke, om I så. Jeg fik lige en notifikation for Origin, og lige nu lagger mit spil. Åh nej, åh nej, åh nej. Det er ikke godt, det her. Jeg ved ikke engang, om man kan pause, kan man det? Okay, jeg bliver nødt til lige at skyde min vej ud af det her. Laggende zombies. Åh, her, det er ikke godt. Åh, når man kun har et skud, så siger den lyden hver gang. Prøv at høre. Åh, man kan heldigvis godt pause. Sådan der, vi er kørende igen. Åh, Origin, det ødelagde hele mit spil, det er fuldkommen, mand. Er du da sindssyg? Nej, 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 nej. Jeg har et skud tilbage. Jeg kan ikke... Åh, jeg fik to skud der. Jeg kan simpelthen ikke misse et skud. Det er stamina op, den der. Den gør, som man... Ja, som man løber hurtigere. Sådan her ser banen ud. Det her over, man packer puncher. Det kan man ikke, nej. Det er på grund af den her mod. Jeg ved ikke, om banen bliver større. Så meget har jeg ikke spillet den. Det er Deadshot, den perk. Den er, så vidt jeg ved, og egentlig også ligegyldig. Altså, når det er det her med, at man kun har et skud anyways, og man er altid one-shotter. Jeg tror, det herude, det må være det bedste sted at stå, fordi man kan train zombierne en lille smule, dog ikke ret meget. Jeg bliver bare nødt til at få den der stamina op derovre, så vi kan løbe lidt hurtigere. Jeg må simpelthen ikke miste skuddet nu endnu. Jeg har to tilbage. Hvis jeg misser de to, så er jeg en død mand. Det tør jeg godt garantere. Hvad er det, vi fik der? Åh, den er også vigtig, den her. Så kan vi lige knife den. Ej, prøv at se, med det her våben knifer man ikke engang. Åh! Så giver han den bare lige et lille punch med sit våben. Det er fedt. Åh, vi bygger bare skud op nu. Det højeste antal skud, du kan få, det er altså det, som dit pågældende våben nu har i magasinet. Så det vil sige 8 med den her. Lad os lige få købt stamina op her. Så vi kan løbe hurtigere. Så kan vi skynde os at rebuild. Og fint nok, vi er back on track. Det jeg håber lidt på nu, som skal redde os, fordi jeg synes ikke, vi er helt vildt godt stilt. Det er lidt, at vi kan få lov til at få et nyt våben. Og der afhænger man jo fuldstændig af de her price tags. Eller price tags er det ikke. Oh, der var en dog round mere. Det var jeg faktisk ikke klar over. Det skal vi nok klare. Den første gav os ikke umiddelbart nogen problemer. Der spildte jeg flere skud, end jeg gerne ville der. Det er altså også rigtig svært. De kommer bare løvende hen mod dig i tempo, som jeg ved ikke hvad. Vi har heldigvis fået en max ammo her. Jeg venter lige med at tage den. Det kan være, at jeg kan nå at spawne nogle zombier, så jeg bare lige kan få fyret lidt skud af. Kan jeg ikke, den forsvinder nu? Ikke fordi den hjælper så meget der, kan man jo ligesom sige. Der er ikke rigtig så meget, jeg kan købe faktisk, fordi det kan ikke betale sig at åbne den dør derinde. Fordi så vidt jeg husker, er det speed cola, der er. Og den perk er jo fuldstændig lige meget. Eftersom vi ikke rigtig skal reload på noget tidspunkt jo. Men det er lidt one-shotter man ikke nu. Jeg havde da den forståelse, at man one-shottede altid. Det er måske mig, der har misforstået noget. Ja, det er det vist. Nej, et skud tilbage. Jeg har ikke flere skud. Der er intet, vi kan gøre lige nu. Åh nej. Vi kan... ja, det kan vi ikke engang. Vi bliver nødt til at dø nu. Så må vi bruge den her. Lad os se, om vi kan få noget ud af det. Lige pludselig så one-shottede vi ikke. Det var da underligt. Det ved jeg sørme ikke, hvorfor. Den er vigtig, den her. Så er der armor igen. Jo, vi gør. Det er måske bare mig, der har ramt forfærdeligt. Ej, de skal sørme at have to skud nu. Det er rigtig skidt det her, for at være ærlig. Jeg må få nogle perks igen. Og quick revive selvfølgelig også, mand, så ikke vi dør. Og jeg har ikke juggernaut nu, det er ellers den vigtigste. Det bliver en rigtig svær runde det her. Men det er også en skidesvær bane, det må jeg bare blankt erkende den her. Det er måske endda også et nærmest decideret dumt valg til den game mode. For der er bare næsten ikke noget plads, man kan rende rundt og train på. Jeg tror ikke på, at vi overlever den runde her. Lad os lige få rebuildet alle barriererne.
skal lige så godt gå efter headshotsene, når jeg kan, og jeg ikke bliver presset. Fik vi et dobbeltkill der. De er langt væk, zombierne. De er alle sammen herinde. Ja tak! Jeg skal få så mange headshots, mens vi kan. Der er en max ammo igen. Så lige skynder sig at købe juggernaut. Her der kan jeg heldigvis bare mige dem ned, fordi jeg lige fik max ammo der. Nej, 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 hvad lavede jeg? Det var rigtig dumt, for at være ærlig. Lad os kaste en granat der. Jeg er nødt til at komme væk. Jeg har kun to skud. Jeg begyndte bare at spamme med min skud, efter jeg havde taget min max ammo. Det var jeg altså ikke klar over. Altså rimelig hektisk det her, synes jeg at sidde. Fik vi et skud mere. Nej, ham der. Der er en, der joinede gamet. Han joinede ude i lobbyen lige før. Og så kiggede jeg bare. Nu er han bare joinede gamet. Ej, nej, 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 nej. Hvad fuck laver han? Hvad har han fået af våben? Han har fået en Arcus. Altså heller ikke det bedste våben, skulle jeg da hilse at sige. AK'en er altså bare det bedste bud. Nej. Hvad var det, jeg fik der? Det ved jeg ikke. Ja, jeg misser for mange skud. En double points. Men det... Den kan jo i og for sig være lige meget, faktisk. Nu må vi håbe, at han kan hjælpe os og holde os lidt i live. Åh, oh, nej. Ja, jeg rører ned. Kom så. Mate, det er dig, der skal redde os. Okay, vi fuck nu. Vi dør. Det her slutter den. Men ved du hvad, det bliver alt for den her video. 212 kills og 2 downs, et enkelt revive. Og tak til MulkenBee for at join, hvem end det er. Med en super fed bane. Hvis I kunne tænke jer at se mere custom zombies, så klik da ind lidt like på den her video og smid en kommentar ned under. Og så håber jeg da i hvert fald, at der er stemning for det, for det er super, super, super sjovt i hvert fald. Men tak fordi du gør så med. Hej hej.